Okay, første videoblog, det er noget af en akavet oplevelse at sidde og snakke til en computer, men sådan er det jo. Jeg prøver alligevel. Jeg er i Sydney, og jeg har været her i snart en uge. I morgen har jeg været her en uge. Jeg troede, min første videoblog, den ville handle om, hvor ensomt det ville være at være herovre. Men jeg ankom sent tirsdag aften, og jeg havde allerede mit første hangout onsdag aften. Det var sådan helt surrealistisk. Nu ved jeg godt, at Tinder er et tabuemne for mange mennesker, men det er altså også et rigtig, rigtig godt sted at lære folk at kende, ikke kun som, jeg ved godt, der er mange, der bruger den til at lave gris og den slags, men jeg bruger den faktisk også til at møde nye mennesker og lære mennesker at kende, og det har været super effektivt herovre, må man sige. I dag tog jeg et kursus, et Responsible Serving of Alcohol kursus, fordi at jeg skal være bartender her på onsdag, hvor jeg faktisk mødte en dansker og nogle italienere og alt muligt, så det har bare været, altså den første uge har bare været super stille og roligt nede på jorden, og jeg har simpelthen mødt så mange mennesker, og jeg havde min første bytur her i fredags, og det har bare, jeg er bare positivt overrasket over menneskerne her. De er simpelthen så nede på jorden og åbner imødekommende. I går var jeg ude at shoppe, så var jeg inde i Nike-butikken nede i Sydney, nede ved deres harbor. Og der var bare en pige, der kom hen, og så var hun bare sådan lidt, ej, er du ny her i landet, og skal jeg ikke tage dit telefonnummer og hjælpe dig med noget job, og så kan vi hænge ud sammen og tage noget kaffe. Så folk er bare vildt søde og åbne. Det har bare været simpelthen en fornøjelse at komme over. Så so far, so good. Og det håber jeg også er status næste gang, jeg tjekker ind. Og så håber jeg, at I kan overleve min meget akavede første videoblog. Jeg håber alt er godt hjemme i Danmark, og I ikke drukner alt for meget. Ha' det godt.